Velkommen til denne lille julemeditation. Et øjeblik kun for dig. Et sted, hvor du kan lægge dagens stress og ansvar fra dig og lade kroppen og sindet finde helt ro. Så start med at finde en behagelig stilling. Måske siddende på en stol med fødderne godt plantet i gulvet, eller liggende som du helst vil. Og luk så øjnene blidt i. Begynd så at tage et par dybe, rolige indåndinger og pust langsomt ud. Tillad dig selv nu at være til stede lige her. Det her er din tid. Der er ingen forventninger til dig lige nu. Der er ingen opgaver. Kun dig og dit åndedræt lige nu. Lad nu opmærksomheden glide ned igennem kroppen. Start med fødderne. Mærk dem mod gulvet og giv slip på al spænding. Lad roen sprede sig op gennem benene, hofterne, hele din mave, ryggen, og mærk hvordan skuldrene falder ned og nakken bliver blød. Slip kæben, ansigtet, de spændinger der måtte være i panden og omkring dine øjne. Hele kroppen kan nu synke dybere ind i roen, som om den var et varmt tæppe, der lå omkring dig. Fokuser nu på åndedrættet. Træk vejret dybt ind gennem næsen og pust langsomt ud gennem munden. Med hver udånding mærker du, hvordan spændinger og travlhed smelter væk. Forestil dig nu et blidt, varmt julelys foran dig. Det kan måske være din juledekoration. Det lyser med en blid glød, og med hvert åndedrag fyldes du med lys og varme. Dette lys symboliserer fred, nærvær og næring til dig. Mærk, hvordan det langsomt spreder sig gennem hele din krop. Fra hjertet, til hænderne, til benene, til toppen af dit hoved. Alt fyldes med varme, ro og kærlig opmærksomhed. Tillad nu sindet at slappe af. Hvis tanker kommer, så lad dem passere som skyer på himlen, uden at dømme eller vurdere eller holde fast. Fokuser lige nu på følelsen af at give dig selv denne lille gave. Et stille øjeblik midt i julens travlhed. Et øjeblik, hvor du ikke behøver at være noget. Du er allerede nok. Mærk, hvordan kroppen suger næring fra det her øjeblik. Og hvordan dit hjerte fyldes op med ro og varme. Hver en celle inde i dig bliver let, som om den får julefred og juleglæde. Begynd nu langsomt at vende tilbage til rummet, der er omkring dig lige nu. Bevæg forsigtigt dine fingre og dine tæer
Stræk din krop blidt, hvis det føles rart for dig. Tag så et par dybe indåndinger og mind dig selv om, at du kan vende tilbage til det her rolige sted og den her næring når som helst. Bare ved at du trækker vejret dybt og måske lukker øjnene et øjeblik. Når du er klar, så kan du åbne dine øjne igen og tage endelig den her varme, ro og julefred med dig videre i dagen. Tusind tak, fordi du gav dig selv den her lille gave i dag. Rigtig glædelig jul, og pas godt på dig selv.